Okay, i dag tester vi Hexbox-krabben. Den virker ret godt, men desværre så kan der komme et par tekniske problemer undervejs, fordi den reagerer på lyd og lys. Så hvis den kommer i nærheden af mørke, så er meget undskyld, hvis den begynder at løbe væk fra os. Men lad os komme til sagen. Okay, se, nu går den. Nu ser vi, om den kan klatre over et stykke papir. Det skete succesfuldt. Men jeg har også set det, selvom det føles som om man ikke kan, så kan man alligevel godt pakke noget mere ud, når man bor. Så giv den gas. Vi ses op på toppen, skal vi sige. Okay. Nu tester vi altså med en... Nu prøver vi med en lighter. En lighter er for tung og for glat, til den kan gå op ad det. Så den får desværre et kryds der. Okay, nu prøver vi at få den til at gå over en myggespray. Okay, det kan den så ikke. Okay, lad os prøve at se, om den kan komme forbi her. Altså... den kan kun lige komme halvt ind, men hvis du så gør det mørkt foran den, så har den, og du læner lidt bagud her, så har den faktisk muligheden for at, ja, den kan godt komme halvt op med lidt hjælp, men ellers kan den ikke komme op på denne metalting. Okay, den kan sådan nogenlunde gå over den. Okay, det klarer den strålende. Det var så det. Når jeg kommer hjem, laver jeg flere videoer. Hej hej.